her, når du er klar. Okay. Okay, vi skal lave sådan noget, hvor vi tager noget vand, tager det ind i munden. Så skal vi grine, så skal vi spytte ud, men det er ikke på hinanden. Så lad os komme i gang! Yep. Så skal du gå lidt tættere på os. Så skal du stå på græsset, og så skal du gå herhen. Og vi kommer igen. Så ja, vi gør det igen. Ja. Tov. Du kan nok gå til at smile. Og det er mig, Jonas og Lukas. Så ja, vi kommer videre igen. Ja, jeg fik noget ind i blæden. For det ligner et kranje. Sommervand med BR. Vi kommer videre næste runde. Ja! Hvorfor tog du lige meget balle? Ja! Og next level. Og hvis jeg var så film i store hænder, var så irriterende at skulle rejse på mig. Ja. Hej med jo. Du kan nok gå. Next level.